den her Clematis, så vil I opdage, at de her blade er ekstremt særpræget for lige præcis den her art her. Den er faktisk i familie med den spanske orkidé, hvor man også kan udvinde blandt andet bourbon vanilje, og en gang imellem også rørsukker, hvis det er en af de typiske arter, som man ellers ikke ser på vores breddegrader. Ja, meget, meget fin og delikat blomst, der andet kan bruges i den typiske ungarske gryderet karapulka, som egentlig også har aner i de danske adelige frokostretter, som man blandt andet så kring 1865 til 1870'erne, lige efter ja, det er også svært at sige, når man har spist lidt af de blade her, fordi det er også sådan, at den har en euforiserende virkning, som en gang imellem også kan påvirke talen.